Hej og velkommen til podcasten, folkens. Mit navn er Sandy Besic, og i dag der skal vi snakke omkring mål. Jeg vil give jer nogle hints og nogle fif til, hvad I kan gøre for at opnå jeres mål. Og jeg tænker at gøre det på den måde, at jeg vil forklare, hvad jeg selv har gjort. Så lad os bare dykke stille og roligt ned i det. Det første, jeg gjorde for at opnå min egen mål, det var at downloade en app. Og den her app her, den hedder At Gøre-listen. Og grund til, at jeg nævner den her app, det er fordi, den er meget nem at bruge. Og det man egentlig gør, det er, at man faktisk bare skriver de gørmål, man har for i løbet af en hverdag, og så tjekker dem ud efterfølgende i en firkantet rubrik. Så den er meget lige til. Og den måde, jeg gjorde det på, det var, at jeg havde maksimum 3-4 mål per dag. Det vil sige ikke alt for mange, fordi jeg havde en tendens til at miste overblikket meget hurtigt, hvis jeg havde for mange gørmål for en dag. Så maksimum 3-4 mål per dag. Og udover det her, så havde jeg et endemål, som jeg gerne vil opnå. Dit endemål, det kan være alt muligt. Det kan måske være, at du vil være bedre til at lave mad, du vil være mere selvsikker, eller noget helt tredje. Mit endemål, det var, at jeg gerne ville være pædagog en dag. Så det var det, jeg stræbte efter. Og nu skal I høre, den måde, jeg gjorde det på, det var, at ud af de her 4 mål her, så havde jeg 2 af målene, som var rettet hen imod mit endemål. Så det jeg typisk ville gøre med mit første mål, det var for eksempel at stå op om morgenen, læse en bog omkring noget med pædagogik, eller høre et podcast omkring pædagogik, eller noget helt tredje, måske se en video på YouTube, der også handlede omkring pædagogik. Det kunne for eksempel være de ting, jeg lavede med mit første mål. Andet mål, jeg søgte et frivilligt arbejde, som jeg fandt her i Esbjerg, som jeg rigtig godt kunne lide. Det var jeg virkelig tilfreds med. Og grunden til, at jeg gjorde det, det var for at komme ud og se, om pædagog det virkelig var noget for mig. Og udover det her, så fik jeg rigtig meget erfaring som pædagog. Og jeg fandt ud af til allersidst, at det her det er noget, jeg virkelig gerne vil lave ude i fremtiden, fordi jeg blev rigtig glad for det. Så andet mål, find jeg et frivilligt arbejde. Det hjælper rigtig meget i hvert fald. Tredje mål. Nu skal vi huske, at det er vigtigt, at vi også fokuserer på vores velvære og får slappet af i vores hverdag. Så det jeg typisk gjorde som mit tredje mål, det var at tage svømmeren. Svømme få baner, hvor jeg ikke anstrengede mig alt for meget. Og så efterfølgende tage sauna og få slappet af og få noget ro på kroppen, så jeg er klar til næste dag. Ja, det er vigtigt, og det skal vi virkelig huske os. Nu kommer vi til det fjerde mål. Og det har også noget med velvære at gøre. Fordi det jeg gjorde, jeg havde en tendens til at blive meget overstimuleret, fordi jeg var sammen med folk nærmest konstant på det her tidspunkt her. Også fordi jeg havde nogle venner, jeg boede lige ved siden af, så vi hang meget ude sammen. Og jeg havde nogle dage, hvor jeg sådan holdt mig lidt tilbage, fordi at det havde jeg sgu også brug for. Så mit fjerde mål, det kunne for eksempel være, at om aftenen, når jeg var alene hjemme, der lavede jeg en stor snack, eller lavede et stort måltid, som jeg kunne sidde med mig selv og nyde og spise, mens jeg så en serie eller en film. Ja. Så det kunne for eksempel være et fjerde mål, som du havde. Og det er faktisk egentlig det, som jeg havde for i dag. Jeg håber, I rigtig godt kunne lide det her. Jeg vil sige, at jeg kommer med mere snart. Næste gang, der har jeg faktisk tænkt at fortælle en historie måske, som jeg selv har oplevet. Ja, fordi jeg kan egentlig bedst lide, når jeg selv fortæller en historie. Det føler jeg mere personligt, og jeg kan bedre lide at gå i dybden med personlige ting. Så det er det, jeg vil gøre næste gang. Men jeg håber, I kunne lide den her video. Giv den et like, giv den en kommentar, skriv, hvad jeg måske kunne gøre bedre, hvad jeg kunne fokusere lidt mere på. Og ja, det er egentlig det. Jeg vil ønske jer en rigtig god dag, og vi ses til næste gang.